Hej, mit navn er Thomas, og det her er Thomas Udfordres. Jeg modtager udfordringer fra mennesker med kroniske lidelser, for at mærke på min egen krop, hvordan det er at være kronisk syg. I dag har jeg fået en udfordring fra Kirsten, og jeg vil lige læse den op. Jeg kan ikke bruge højre håndled. I kan jo give ham en forbinding eller en luffe på håndledet et døgn og se, hvordan han klarer toiletbesøg, vrider en karklud, stryger tøj, vasker gulve, kører bil og cykler med en hånd. Og alt i øvrigt arbejde med en hånd, for slet ikke at tale om sport. Tak for udfordringen, Kirsten. Vi har valgt nogle af de her udfordringer. Vi kan ikke nå dem alle sammen, og jeg dyrker ikke rigtig sport. Så vi har taget nogle af dem, som vi synes kunne være ret sjove at prøve med en hånd. Så tak for udfordringen. Nu har vi fundet en luffe, som jeg vil tage på min højre hånd, for at minde mig selv om, at jeg ikke må bruge den hånd. Første udfordring, det er, at vi prøver at vride en karklud. Og jeg må kun som sagt gøre det med en hånd, så nu prøver vi at putte det her ned i noget vand. Yes, den er dejligt våd nu her. Altså min umiddelbare tanke vil faktisk være at klemme her. Jeg ved ikke hvor meget vand der kommer ud. Godt, nu tørrer vi lige bordet af her. Det ser ud til at være meget vådt. Selvom jeg kan finde en anden... jeg kan jo ikke gøre... Er der en anden metode? Jamen det er det. Men jeg tænkte faktisk mere på at gøre sådan her. Altså, der sker der noget. Jo, du kan da godt se, der kommer noget. Nu drypper det også ned på mig, så super. Men det kan noget. Men der er i hvert fald grænser for, hvad jeg kan vride af den her karklud, bare med en hånd i hvert fald. Jeg bliver nødt til at have et eller andet afsæt. Jeg tror ikke, det var helt dumt, hvis man nu havde en vaske eller andet. Jeg bruger selvfølgelig langt flere kræfter, end vi ellers ville have gjort. Så er vi nået til anden udfordring, hvor jeg skal prøve at stryge, og det indebærer også, at jeg skal sætte strygebræt op, og så skal vi stryge en skjorte, og så skal jeg prøve at tage strygebrættet ned igen. Det bliver sjovt, det her. Altså umiddelbart vil jeg bruge armen her. Yes, og det gik da meget godt. Så langt så godt. Så har jeg fundet strygejernet frem og en skjorte frem, selvfølgelig sat til med en hånd. Så nu vil vi sætte den her til. Altså det var det her, jeg tænkte, der var nemt. Ja, nu kan jeg jo ikke engang lave det med den her hånd. Nemt nok. Men som I nok kan se, så er det også lidt skævt. Og der ville det være rart lige at kunne tage ved. Men jeg kan jo også bare gøre sådan her. Det er bare ikke lige så afslappet en strygestilling, det her. Så nu skifter vi over til ærme. Altså det tager helt sikkert længere tid, end hvad det ellers ville have gjort. Det er ikke umuligt, men det er bestemt dobbelt så kedeligt. Nu skal vi bare have det her stativ ned. Det er lidt det, jeg har frygtet indtil videre. Er det ikke næsten regel, at man altid skal have fingrene i klemme bare minimum én gang? Ja. Spændende. Det er ikke sådan en med to. Nej. Hvilken vej skal du? Sådan der. Yes. Det gav god mening. Så skal vi bare skal... Ja. Det var... Nå. Sådan der. Og så skal vi bare... Tada! Jeg var nødt til at bare lægge ned på gulvet, men det var lidt omstændigt. Så er vi nået til den tredje udfordring, hvor jeg skal prøve at støvsuge med en hånd. Jeg tænker allerede, første udfordring er jo faktisk egentlig, når man skal have sin støvsuger frem. Der bruger jeg jo egentlig to hænder. Jeg bruger en til at have om slangen, og en til at have om selve motoren eller maskinen, man skal kalde det. Okay. Så man kunne gøre det her, hvis man har lige store hænder som jeg. Det kan jo ske. Det kan også ske det her, at man har så gammel en støvsuger, at den bare... Sådan der. Så nu skal vi have en ledning i. Og det er selvfølgelig en af de der ledninger, der bare... Ikke ved. Min fod er min højre hånd lige nu. Det her jeg opdager, at jeg ikke har sat den til endnu. Super. Jamen jeg tror, jeg har en idé. Ja, sådan noget der. Ja. Nu tænder jeg selvfølgelig ikke støvsugeren, fordi så kan I ikke høre, hvad jeg siger. Men nu lader vi som om, at jeg støvsuger. Det er også det, jeg gør derhjemme. Altså det her, det var sådan den nemme del. Det var det, jeg tænkte, okay, det vil jeg måske også gøre derhjemme. Det var i hvert fald mit bud på støvsugning. Det var langt mere besværligt, end jeg lige troede. Der var faktisk flere steder, hvor jeg lige skulle bruge to hænder. Eller hvor normalt bruger to hænder, men ikke tænker over, at jeg bruger to hænder. Jeg tænkte kun over den her del af aktiviteten. Jeg havde glemt alle andre led i processen. Nu har jeg prøvet 3 ting. Jeg har prøvet at
stryge, jeg har prøvet at støvsuge, og jeg har prøvet at vride en karklud. Og jeg må sige, da jeg lige fik at vide, hvad det var, jeg skulle gøre, så tænkte jeg, at stryge og støvsuge, det bruger jeg alligevel en hånd til. Det kan da ikke være så indviklet. Men jeg havde glemt alle de processer, der også skal til op til, når man skal sætte strygebrættet op, og man skal sætte en støvsuger til. Der bruger man faktisk 2 hænder uden lige at tænke over det. Man er mere fokuseret på hovedaktiviteten, og ikke alt det, der leder op til. Så jeg er blevet den grad klogere på, hvor tit vi faktisk skal bruge 2 hænder. Men jeg synes også, at man kommer ind i en tankegang, hvor man bruger sine fødder noget mere. Og hvis man ikke har den mobilitet oven i hatten, jamen, så er det virkelig, virkelig svært at komme igennem en dagligdag med alle de aktiviteter, man faktisk er igennem. Jeg bliver helt sikkert mere fokuseret på, hvordan jeg bruger 2 hænder faktisk fremover. Så tusind tak for udfordringen, Kirsten. Det har været meget lærerigt. Og hvis I andre har lyst til at sende mig en udfordring på, hvad jeg skal gennemleve og prøve på min krop, jamen så sender I mig bare en udfordring.